Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til denne video, der er på Jasmin og Mikas tipshuses Henningsen tipshus og Morten Mønsters tipshus. Og jeg vil i dag smage dem. Og jeg vil bare lige sige, de her smager jeg næste gang med spisechokolade, og dem har jeg også købt. Det er formet som hjerter. Et til 5 giver jeg den nok. En 4. Nu er det Henningsen. Jeg glæder mig altså til at få brændstof på min båd, fordi det her, det går rimelig langsomt, når det bare er med vinden. 3 eller 2. Den her har jeg jo hørt skulle være lidt stærk. Det er Morten Mønster spise. Jeg er lidt stærk, men en 3'er. Så det var Jasmin og Mikas tips, der vandt.